mor skal lige have en klemme. Tak. Og jeg skal have en til. Måske lader jeg have en klemme. Tak. Og kan vi få en til? Det er jo en hel håndfuld. Vi skal bare have en. Du er klar med en til, det var godt, du måske bruge to.